Ellers godt. Hvordan er det at være muslim i Danmark? Jamen, at være muslim i Danmark, det er sådan set okay. Der er ikke rigtig nogen problemer, man føler ikke rigtigt, at man bliver forfulgt nogen steder. Men det, der sker rundt omkring i verden med hensyn til Mohammed-tegninger, med alle de uro, der sker med hensyn til islam, det gør, at muslimer begynder at få det sværere og sværere, fordi det bliver blæst så meget op i Vesten, at muslimer er terrorister. Det vil sige, at man markedsfører islam som terrorisme, ikke? Og sådan er det jo slet ikke. Der er nogle enkelte personer, som er ekstremister, men det må være så på deres egen regning. Det skal ikke, kan man sige, det skal ikke være i sammenhæng med, at det er et religiøst formål. Det er et personligt formål. Så er der forskel på at være muslim i Vesten og i Østen? Altså hjemme og her i Danmark? Nej, ikke specielt, for man har jo den ytringsfrihed, man har i Danmark, og man har jo lov til at have og dyrke den religion, man gerne vil have. Så længe medierne ikke begynder at blæse tingene så meget op, så kan man jo passe sine religioner, muslim, kristen, jøde. Folk passer sig selv. Så du synes, der er lighed mellem muslimer og kristne i Danmark? Indtil videre er det, men jeg tror, der begynder i fremtiden at være stor forskel, fordi tingene bliver blæst så meget op, og som jeg sagde tidligere, muslimer bliver markedsført som terrorister efterhånden i Vesten. Føler du dig godt modtaget af det danske samfund? Jeg har været i Danmark i 28 år. Vi har haft nogle skavanker til at starte med, men det siger sig selv. Vi er jo gæster i Danmark, og det er man også nødt til at respektere. Okay, det var det.